Hvad står den på? 36. 36, okay. Det er min. Jeg skal lige klippe på ryggen! Jeg kan ikke nå! Kommer du der? Fuck! Flyt dig nu! Du riser lakken. Jeg ridser! Det er mig, der er rød. Det er mig, der er hvid. Altså, det er ikke for at fortælle dig det, vel? Det var for at give info. Jamen, det kunne jeg godt regne ud. Woo! Jeg skal lige op foran dig. Prøv at flytte dig. Skal vi se hvad? Yes! Pis. Nej, det var heller ikke med vilje. Hvorfor er den sådan der? Det er bare... Sådan der. Kan nogen frem, så plaffer jeg hele lortet. Det er nagt dem. Ja, Ej. Fuck it, waste. Nagt den her nu. Prøv at se her, du. Jeg nakker det hele. Nej, det er faktisk mig, der nakker det hele. Ja, det skulle da ikke. Sgu da mig, den røde, der nakker det hele. Det er mig, den hvide, der nakker det hele. Mig, der er rød, der nakker. Det er den hvide her, der nakker. Kan du ikke se? Nej. Så er du fandme blind. Nej. Jo. Hvor er det min? Jeg skal have den der. Jeg skal have den, jeg dør. Det må du gerne få. Ej, den gav ikke engang liv. Hvordan tager jeg min kring? Hvad er det her? Og hvad er det? Ej, Mikkel, hjælp mig nu at fjerne de her sten her. Ej, jeg skal lige have med den her med. Hvad fanden, du tog min! Vil fjerne de sten? Jeg klarer det her. Jeg kan gøre det her shit. Ej, fuck. Jeg skal med! Jeg skal med, John! Flyt dig nu, for helvede! Ej, hvad laver du? Flyt dig. Fuck, du er irriterende. Flyt dig, jeg skal have liv. Jeg skal have liv! Du skal lad nu være med det der, du skal sådan flyve under dem. Men det er fordi, jeg skal op og have livet, jo. Du er ved at tage det. Ej. Ej, var den sprang. Ej, hvor træls. Kom du låt ud af den. Ej, så prøv du dør! Jamen for fanden, altså. Jeg kan ikke klare det her selv. Hvad fanden er det? Hvad? Ej, hvad? Det har jeg aldrig set før! Kommer sædceller ud af dem. No! Er ikke dem der, de springer? Så gå væk fra dem. Så dig, der flyver hen til. Yeah! Nej! For helvede. Det der sagde, pas på! Flyt dig! Pas på, mand. Flyt dig nu for fanden. Jeg skubber. Jeg skal forbi. Fly! Pas på, du ikke bliver ramt. Jeg bliver ikke ramt, Joey. Det var lige før jeg blev ramt. Bare de kan skyde! Skyd sædceller. Ej, hvis der kommer arm ud, så er det min. Den skal jeg have. Den skal jeg ikke have. Det var ikke om min, jeg skulle tage den. Flår bare direkte ind i det med næsten først. Den skal jeg ikke have. Hov, vi skal skyde dem. Let's do this! Hvad fanden er det her? Og for hvor nice et skjold. Det kan du ikke nakke med, kom nu. Ej, det er dem der undviger. Ej, jeg fløj ind. Fløj ind. I den. Hvor? Kom nu! Bare, du må ikke dø, du må ikke dø, du må ikke dø! Ej, de unwire. Kom nu, kom nu! Okay, der er 2 mere. What the shit? Jeg kan ikke Så ramme. det eller hvad? Nå, det var det. Sådan der. Ej, nej! Prøv at se! Nej. Et gammelt juletræ. I'm falling apart! Nej, der er en til. Sådan der. Ej, hvad? Min... Get moving! Kom nu for helvede. Nej, vi skal afsted! It's coming! Ej, fuck. Hvor er min krog henne? Hvor fuck er min krog? Grib det ord! Jeg skal på sted! Kom nu! Prøv også. Kom nu! Ja, jeg har styr på det. Ej, fuck. Jeg må ikke tage det. Kom nu. Fuck, jeg bruger for liv. Hvis der kommer liv, nu skal jeg have det. Ej, hvad er det? Ej, hvad er det? Hvad sker der for, at de pludselig bliver så latterligt? Jeg ved det ikke. Plejer det ikke at være. Og hvad vil jeg ramt af den? Flyt dig. Jeg er langsom, hvad sker der? Ej, hvad fuck sker? Ej, vi har mistet lyset på grund af den der ting der. Nu er den hurtig igen. Hjælp mig. Skal jeg lige wow! Ej, jeg skal altså have liv. No free stop this man. Ej! Nej, hvis du prøver dør. Kom nu! Ej, hvad? What? Kan du skyde dem? Hvad sker der for, det er så latterligt? No! Ej, det plejer fandme ikke være så svært. Nej. Hvad sker der for det her? Nej. Fuck det. Jeg er på slå! Typ så! Ej, der kommer! Der kommer! Nej! Flyt dig! Kør op for helvede! Op! Shit, ej, du skynder dig lige op.
Så venter... de flyver efter en. Ej, spilde liv. Jeg blev dræbt. Det kan være, der kommer noget hernede. Du må ikke dø, Jørgen. Du må ikke dø! Woo! Helvede! Fuck, det var godt, det der. Faktisk skulle da ikke den smerte min lampe, det svin. Jamen, jeg overlevede. Ja. Yeah. Så har det været meget godt. Det synes jeg ikke. Ja, nu kommer du. Det tror jeg ikke. Hvad fuck laver jeg her? Ej, så fik jeg armoren. Spil! Må jeg lige tage den der fra dig? Ja, du skal beskytte mig. Fanden. Så stjæler jeg den fra. Jeg sidder herovre med skjold. Værsgo. Ja, vi skal skynde os, for fanden. Den kommer jo. Så skynd dig da! Ikke ramme det lort! Ikke skyde det lort! Skyd det lort! For helvede! Gå nu væk! Skyd den. No. Nu dør vi lige om lidt. Det er ikke nok, den der for fanden. Kom nu for fanden! Kom nu, vi skal nok dem! Ej, der er nogen herovre, vi skal nok dem herovre. Ej, vi må ikke... Jeg tager dem. Tag dem nu! Yes! Jeg tager den, og det er min. Tag den der, tag den ned, tag den! Jeg kan få fat i den! Tag den! Sådan der. Kom nu! Fuck er det her? Og har vi set dig nu? Det er meget godt, kom nu! Hvad nu det? Det er bare Steam. Det er bare Steam. Pas på, det her du blev knust. Nej, det har jeg døde sidste gang. Tak være dig. Det skulle ikke min skyld. Hvorfor gik du ikke igennem? Men jeg ved ikke, hvornår den puster. Nu har du set en puster nu. Puster. Gør nu. Yes. Sidstjøren. Beskyt mig. Du det ikke at beskytte mig, det der. Det er fucking farligt, det der. You're playing with fire. Du skal bare flyve forbi dem, man. Hvad fuck er der liv? Flyt det lort. Der er liv der, Jørgen. Ja, det kan jeg godt bruge. Det kan vi igennem. Du skal flyve ned i bunden. Yes. Let's go. Nibbon. Flyv. Jeg synes godt, du skal tage. Hvad fuck var det? Ej, hvor klamt. Udenom helt lortet. Au. Nej. I må ikke ramme mig. Det er synd. Flyt jer for helvede. Kom nu, Jørgen. Kommer der også. Skal du klamt det der? Går sgu da meget godt. Hey, der er noget her. Skal jeg have? Det skulle jeg have haft. Pis. Ja, du tager den. Jeg kan skyde dobbelt nu. Det er derfor, jeg skulle have haft den. Jeg kan ikke løfte det lort. Skyd dem der. Nej, den kan vi ikke skyde. Hvad fanden skal vi? Skal vi nedad, eller hvad? Nak dem for fanden. Jeg tror, vi skal... Skal vi nakke dem? Hvad ligner det? Jeg troede, det var sådan nogen, der bare fløj frem og tilbage, og så var det... Altså... Hvad sker der for min lort her? For helvede irriterende, mand. Hvad laver du? Jeg står og skyder dig, åbenbart. Missilen er god her. Missilen er god, mand. Jeg hjælper nu lige lidt. Der er så masser herovre. Skynd dig nu! Er der flere? Det kan ikke passe. Ej, det er jo for latterligt, det her. Det er jo for latterligt, det her. Skynd dig. Der er flere. Ej, fuck. Det kan vi ikke nå, det her. Så var den lantern der. Jeg nakker den sidste. Kom nu. Hvor er den henne? Tag lantern. Jeg fjerner lige sten her. Jeg kan ikke få fat i det lort. Kom nu. Yes, jeg har den. Flyt stenene. Flyt. Skal the fuck out of here. Fuck, det går da godt egentlig. Ja, det går skide godt. Kanon. Hvad er det der? Det er det der, jeg skal tage den. Jeg skal have den. Yay! Jeg skal have den. Hvad er det? Hvad fanden er det? Nej. Ej, det er en flagermaus! Det er en flagermaus! Ej, fuck! Du må ikke dø. Flyv! Der skal fart på, Jørgen. Det er ikke godt nok, det her. Der skal meget mere fart på. Kom nu for helvede. Hvad er det? Nej, lad nu være. Skyd den flagermus! For helvede, jeg dør lige om lidt. Så. Nak hele lortet. Let's go. Kom nu, Jørgen. Skyd dem! Nej! Jeg vil ikke dø nu. Nej. Kom, Jørgen, du kan godt. Jeg fandt lortet. Flyv! Hvad er det der? Kom nu, Julian! Julemandens sæk. Du er klar nu. Er det mig?
Jeg skyder den! Hvordan fanden? Jeg kan ikke skyde! Nej, det er den forkerte! Tryk 1. Hvad? Hvad? Der er en bil! Nak den. Hvorfor kan jeg ikke nakke den? Hvad? Ej, hvor klamt, den tog alt mit liv from me! Jeg kan ikke ramme det missil. Ikke ramme den! Yes, der er ikke kun hovedet tilbage, der er kun hovedet. Ej, hvor klamt. Jeg tror, det gælder, at man ramte dem i hovedet med det samme. Ej, kom nu! Hvad? Ej, det kan man kraftedeme ikke, bare. Døde du? Ja. Kom med det, motherfucker. Hvad er det? Kom nu! Ej, den er helt op. Skyd den nu! Skyd den! Nej, hvad gør der? Tag fat i den og flyv fra helvede! Kom nu, du kan godt! Kom nu! Lad du skatten med! Nej, jeg skal... Nej! For helvede! Fuck, hvor klamt. Fuck, hvor latterligt. Hvad fik vi? Fuck, vi kom langt! Fuck, jeg var god. Fuck, det gik godt. Ja. Men det var jo det. Nå. Yes.